Mixels kokosæble. Hey, Sejsborg! Hey, mand, hvad sker der der? Kokosæble, am. Ikke ned i mausen. Bare rolig. Din ven Sorts klar skærende, mand. Tada! Ja. Kokosæble. Mause. Kaboom! Abumok! Nå, det er ikke sjovt. Mig ikke lide dig. Kokosæble. Remix! Mixels Electroc. Sejsmo, Solf, mig bedste graver. Mig bedste graver. Mig bedste. Konkurrence! Vinder! Hvor er Crater? Vinder! Hvor var mig henne? Crater! Stop! I ikke offrer Crater! Nej. Vi elektroider offrer ikke nogen som helst. Nej, Bo forbereder os bare til det årlige elektroideband. Så er der fest! Elektroider! Mig siger ja til sjove ritualer. Godt, så er der Electroc dansefest! Meget sjovt! Hvad med at lave en lille mixer? Hjælp, Kuba! Max! Wow! Dine dansetrin er elektriske! Nej, tak. Men mig, bedste danser! Konkurrence! Mixels Merp. Flame! Hvordan kommer vi over floden? Jeg vil også hen til den sjove grillfest. Skynd jer lidt, drenge. Mit voltometer måler den her grillfest til at være super sjov. Super sjov! Jeg har en kube. Nogle gange virker. Nogle gange nej. Ballonjata! Merp. Sukkerslik! Slik! Mix. Ballonjata! Bam! Super trist. Mixels Nixels. Hjertelig velkommen til Infernitternes rige, kære Crackster-kammerat. Nå, Seismo, hvad andet kan jeg sige end lad det kanonfede begynde? Ja, Flame! Kanon! Og det kanonfede begynder på vores lava-rampe. Er du klar? Lava-rampe! Lad os så komme i gang. Nix. Hvad i? Nix.
En niksel! Hvorfor skal jeg altid komme og nikse det hele? Mixels! Nixels! Yeah! Det tror jeg næppe. Nix! Hey, styr dig! Drop lidt et trip! Nix! Frem med kuben, frem med kuben, frem med kuben! Lad os lave en mixer! Mixer! Vi må finde kuben! Ikke se kube! Så! Oh yeah! Kom så, Mixel! Heja! Supergigantisk ultimativ lavarampe! Kanonfedt! Kanonfedt! Nix! Det er simpelthen løgn, det her. Nix, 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 nix! Nix, nix! Nix, nix! Nix, nix! Nix, nix! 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 Nix, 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 nix! Remix! Mixels. At skifte en pære. I dag skal vi lære, hvor mange elektroider, der skal til for at skifte en pære. Hvornår skulle vi dog få brug for at vide det? Lige nu. Vi er bange. Tag det nu helt roligt. Vi skal lede efter en pære. Hey, jeg har fundet en skinkepølse-sandwich. Kan den bruges? Nej! Hvad er det? Jeg har fundet en kube! Men en kube er ikke en pære. Men det er det her. Hvordan skal vi nå? Lad os lave Max og bruge kuben! Max. Der er ikke strøm nok. Hvor mange Max'er skal der til for at skifte den pære? Mixels. Hullet. Og så siger han, den kan vi sagtens fikse. Nikse. Hvem har lagt det hul lige her? Det udgør en seriøs sikkerhedsrisiko. Jeg faldt jo lige i. Sådan her. Du kunne også falde i. Sådan her. Alle Nixels er i fare, unge som gamle. Og desuden er det en uskøn skamplet på vores smukke og dyrebare bevaringsværdige område. Lad os mixe og fikse. Ja! Mix! Mix. Har du set engang? Hullet er helt væk. Vi har fikset det. Hvem mixer det? Der var engang 2 Mixels og 1 Nixel, der skulle på juicebar. Slut. Mixels. Kageroni. Det her kageroni er totalt lækre. Jeg elsker kageronier. Meget godt. Meget har I til. Lad mig forsyne dig, kære Crackster, kammerat. Vi har masser. Det er vores sidste kageroni. Den sidste kageroni. Kageroni! Kage! Kageroni! Mix Max. Kageroni! Max. Max. Kageroni. Det var fedt, drenge. Helt vildt sjovt. Kageroni. Kageroni!
Mixels. Stenbold. Smak. Stenbold! Stenbold er sjovt, mand. Skal vi spille? Nok er jeg hurtig, men jeg er ikke en dummer, Jan. Aldrig levet. Hvad? Du med, jeg har travlt, ikke? Jeg er frisk. Nå, du mente det. Hold! Kom ned under den! Ned under den! Bold! Nyt spil! Mixelbold! Mix! Mix. Jeg bliver aldrig solbrændt! Glem bare, hvad jeg sagde! Mixels. Nixels. Endnu en Nixel. Mixels! Nix! Hvis vi virkelig har tænkt os at forhindre Mixels i at mixe, så må vi begynde med at ødelægge alle deres kuber. Du skal skaffe mig en infinite-kube. Du skal skaffe mig en elektroid-kube. Du skal skaffe mig en Crackster-kube. Kan du så komme i gang? Allerede tilbage? Hvor er min infinite-kube? Hvad er der sket med dig? Et Crackster-fodaftryk. De her Nixels er håbløse. Nå, Nixel! Nix! En kube! Det er en mix! De er nogle topper! Mixels. Postbud. Keramisk Pirate Rex, Pingsvinekobra, Tierskår og snart keramisk Teddy Sommerfugl. Køb den allerede i dag. Keramisk Teddy Sommerfugl. Køb nu. Varen sendt. Hvornår den må komme? Jeg gik desværre forgæves. Postbud Sorge. Jeg gik desværre forgæves. Postbud Sorge. Tag den. Hallo? Seismo! Sorge afleverer. Jeg misser altid. Hjælp! Sorge hurtigt, men vi Crackster stopper ham med plan solid som sten. Kappesten sætte en stopper for Sorge. Du får Teddy Sommerfugl. Jeg gik desværre forgæves. Tag den. Hallo? Ingen Teddy Sommerfugl. Hjælp! Sorge hurtigt, men jeg har plan solid som sten. Vi graver, vi gemme. Sorge komme, vi fange. Teddy Sommerfugl. Nu! Grave! Jeg er fanget, Sorge! Jeg er fanget! Drenge, jeg er plansolid som kube! Mix. Nu skal vi trække dit tempo! Pakke sig shop! Den meget smuk, keramisk Teddy Sommerfugl. Den er min! Min plan lykkedes! Woohoo! Oh yeah! Mixels. Varmt lavabad. Hey venner, lavabruseren er stoppet igen. Tesla og Crater kommer forbi til is om lidt. Vi er simpelthen nødt til at få ordnet den hane. Hvad siger I til at fikse? Ved at mixe! Hej venner. Du brændte min mund! Ja, du brændte min bånd! Det må I undskylde, men I ved, hvad man siger? Det passer totalt, hvad han siger. Ikke, Crater? Jo, klart! Alting ser lidt lysere ud med en is.
Mixels. Forkerte farver. Har du kube? Ja, mig har en kube. Med skænkepølse. Saptor. Har du en kube? Ja, men den har de forkerte farver. Niks. Fluer, kom med! Forkerte farver er de rigtige farver for jer! Hør stop! Så kan de stå lidt der. Remix! Mixels. Grillkuber. Hey, jeg fik is ned i min barbecue. Og jeg fik sap i min sten. Det Lækkert! Grillkuber. 1 penge. for en iskold, rygende varm grillkube. Bævs! Få frisk poppet popsten lige her. Kun 1 penge. Hallo. Jeg har 1 penge. Hvilken snack skal jeg bruge den på? Har du smagsprøver? Ja, selvfølgelig her. Gode herre, jeg vil gerne købe. Få gratis smagsprøve på popsten. Jeg køber. Mix! Gratis smagsprøve! Smagsprøve! Nå, Hvilken snack vil du? Så købe. Ingen af dem. Jeg er proppet. Mixels. Elevatorer. til Borg. Hold dig munter på fødselsdagen. Hilsen Lank. Skynd dig, Lank. Festen bliver holdt på øverste etage. Kommer. Hey, Lank. Flyt dig lidt, Lank. Fest! Prøv at se, sløvpade. Nu når jeg det i hvert fald aldrig. Vi skal nok nå det til tiden. Mix! Kom så tid, Mix! Og tillykke til Borg. Og tillykke til... Nej. Mixels isrampe. Isrampe! Første. Mix! Ja, fedt! Sådan, mand! Hvor er du bare sej! Næste! Ja! Mix! Sidste! Ja! Det er for vildt.
at være frostnæse. Slut. Sult. Mixels. Skinkepølsetransportbånd. Skinkepølse. Skinkepølse sandwich. Skinkepølse sandwich. Langsom. Skinkepølse sandwich. Skinkepølse sandwich. Hurtigt. Sandwicher! Sandwicher! Sandwicher? Skinkepølse! Skinkepølse! Sandwicher! Mixels Nixels. Nixels overmixer. Okay, Nixels. Hvis man skal stjæle kuber fra en mixel, så er man nødt til at ligne en mixel. Og skaf mig så nogle kuber. Og så står jeg bare her imens. Hej med jer, små mixels. Vi skal til at spille slingshot. Ja. Mix. Vil I være med? Så, mix! Mix! Det er godt nok mærkeligt. Vi ses senere. Mixels! Nix! Angrib! Nu tilhører kuben mig. Mange tak! Elendige Mixels!